Her har vi Brian. Og det er Simon, og vi vil nu præsentere gode kast. Yes, der er to dele i det gode kast. Første del, det er den bagudgående bevægelse. Man starter med sin venstre fod forrest, i så fald man er højre hånd, og svinger højre arm selvfølgelig tilbage. Man starter foran og svinger armen tilbage, det vil sige, at man starter ikke tilbage. Man svinger armen tilbage og har sin balancehånd, det vil sige venstre hånd, frem. Man står med lidt spredte ben og lidt vinkling. Og så starter man på bagved. Sådan her. Den anden bevægelse, det er den fremadførende bevægelse. Det er, hvor man er placeret her. Der skal man starte med at have rotation på kroppen. Ens man skal have centralbevægelsen i maveregionen. Man skal rotere i kroppen samtidig, og så skal man føre armen helt igennem. Så man har sit balance på sit højre ben, og slutter med sit balance på venstre ben. Det ser så man gør sådan her. Og til sidst, så vil vi vise det gode kast igen.